spise din namme om kissebøk. Hvis du har stærk buff, ligesom ham naboen over. Ej, det bliver nok aldrig lige så stor, men vent tæt på. Godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Min kanal, velkommen til. Klokken, nu skal du få en overraskelse, klokken er også. Jeg ser egentlig lidt smadret ud, det tror jeg gerne. Klokken er 9.03, og jeg er lige stået op og gået i bad og alt sådan noget. Det må Yberfyrsten ikke vide, men det får han nok at vide på et eller andet tidspunkt. Ja, jeg skal over og aflæse takografen. Det er faktisk den eneste grund til, at stå op i dag, for der har ikke været noget på mit vognløb indtil nu. Eller indtil nu, så det vil sige, at der er stadigvæk ikke noget nu. Så jeg vil have noget morgenmad, og så vil jeg tage over og kigge på kontoret til Yberfyrsten og se, om han eventuelt har et eller andet, han har lyst til at snakke om. Hvis han har det, så snakker vi om det. Og hvis ikke, så tager jeg og aflæser mit kort, så tager jeg hjem igen. For jeg tror lidt, at jeg får den samme oplevelse i dag, som jeg fik i går, hvor jeg ligesom blev sendt til langt pokker i vold. Det vil lige så godt være Skyby sygehus til Jøring. Og så kan jeg holde det op, fordi det tager en time ned, og så tager det 3 timer op. Og så kan jeg så holde det op, fordi så har jeg kun en halv time til at komme hjem på, og det kan jeg ikke komme hjem på. Så det bliver også lidt nederen. Men i det mindste, så kommer jeg nok til at ud. Jeg regner med, at jeg kommer til at køre efter klokken 12. Formoder jeg. Jeg forventer ikke, at jeg får lov til at blive hjemme en hel dag. Det tænker jeg ikke. Når vognløbet er åbent, så får jeg upsahovseture eller lange ture. Og så er jeg hjemme igen til fyraften, ligesom i går. Så hvis mit barn skal have noget at spise, så må den åbne kæften, eller så får den ingenting, så får den bare skygge mad. Hvad er det? Jeg tænker, hvis du tager sådan en plastikpose her for eksempel, ja, sætter den op mod lyset til, så er der skygge, så kan hun spise den skygge der, ikke også? Den skygge der, plastikposen er lige der, ikke? Det kan du godt se. Det er det, hun får at spise. Så hun er bare mega dejlig hund. Woohoo, det er fedt med mig. Nu skal I prøve noget sjovt, ikke også? Når man går ind i det her lokale her og siger bro, ikke også? Så kommer sådan et hundkøns ekko af en eller anden art. Det er simpelthen så sjovt. Hey bro! Det er det, jeg siger. Det er simpelthen mærkeligt. Det er simpelthen mærkeligt. Hvis du kan finde over fryseren, så er det. God dag. Bruder, hun er private. Nå, det er bro, hun tænkte på. Jeg er den, der er smuttet over til firmaet, fordi klokken den er 9.49, og så skal jeg køre. Der er aftalt med Yberfyrsten. Jeg har været over klokken 10 til aflæsen. Kirsten, hun tror... jeg ved ikke lige, hvad Kirsten, hun tror. Jeg tror Kirsten, hun tror, hun skal ind i buret. Det er en grund til. Så kald min datter hende ud af buret. Jeg har jo sagt, hun skulle sidde under din stol, Emma. Det gav hun ikke. Du håber bare at slå en ski, Emma. Det skal du lade være med. Jamen, det er ikke betydeligt. Du har slået en mega ski, som hun ikke kunne lide. Det går bare ikke med at slå en ski på en lille hund. Når den sidder lige under din stol, ikke? Så skal du lige tænke lidt over, hvad det er, du kommer ud i den numstak, ikke? Nå, det regner udenfor. Yeah! Det ved jeg ikke. I går var jeg væk fra klokken 11:30. Nej, fra klokken 11. Hvornår kørte jeg herfra? Skulle være der over 12:45, der skulle jeg samle personen, nå? Nå, hun gider ikke engang høre efter, så gider jeg ikke engang forklare det. Nej, glem det. Jeg kommer hjem, når jeg kommer hjem. Og det regner helt vildt, så I kommer så lige i lommen. Sådan er det. Velkommen ombord i bussen. Vi er ude at køre. Der var en vandpyt. Jeg gik glip af en vandpyt. Jeg elsker at køre vandpytter. Jeg ved ikke hvorfor. Vandpytter og mig, vi er bare bedste venner. Øverste. Vi er på vej mod værkstedet. Kontoret. Den lille kontormus derovre. Yberfyrsten. Jeg skal aflæse mit kort, som sagt. Og så vil han lige hvis han er derovre, så vil han aflæse bussen. Det vil sige så, takograffætteren, der sidder hernede, kan også aflæses. Så har man sådan set dobbelt op på data, skulle jeg mene. Så er det lidt noget lort at lukke ud, det han sagde i går. Vent nu lige lidt. Eller den fortæller måske ikke, hvem det er, der har kørt det. Jeg kan ikke forstå. Netop det der med, hvis du nu knækker kortet, så burde der jo være dobbelt data i takografmaskinen, ikke? Så hvis du knækker kortet, mister kortet, væk er det. Det er gået i stykker, det blev stjålet, det blev et eller andet. Så har du stadigvæk informationerne, vil jeg mene, på maskineriet, der sidder hernede. Den der firkantede boks, der sidder der, der fortæller, at jeg kører 80 km i timen, og klokken den er 9.52. Den maskine, den må jeg fortælle. Den må have information om, hvem der er, der har kørt, når der er blevet kørt. Så det vil sige, at de har faktisk dobbelt op på info. I går der sagde han, jo, men hvis vi nu mister kortet, så har vi ikke den information længere. Hvad med den der? Den har der noget info også. Den har måske ikke info på, hvem jeg er, eller hvad? Så er man altså ikke særlig smart, når man laver sådan en. Fordi på den måde, så går du så dobbelt-check, ikke? Det skal jeg lige høre ham om, når vi nu kommer ind. Så lige siger, ho, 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 ho. Forsøger du at tage numsen på mig, eller hvad sker der? Kan du lige min numse? Kan du tage på den?
Er det det, du vil? Vil du tage på min numse? Hvad er det for noget? Det er lille slemme dreng. Det er lille slemme dreng, jeg skal komme efter, der skal. Der var rigeligt med lys over på kontoret, så jeg troede sådan set, de var derovre, men det har de åbenbart ikke. Hverden inde i kaffestuen eller noget som helst. Og så fik jeg så at vide, hvis de ikke var på kontoret, så ville den være over i kaffestuen. Og nu er klokken 10.05, så nu kører jeg igen. Jeg har fået aflæst mit kort, men tachografen, den må vente. Så det må han selv lægge råd med, den gamle. Ej, han er ikke gammel, han er faktisk ungere end mig. Så det kan jeg ikke tillade mig at sige, men. Og nu med, han blev 40 sidste år eller sådan noget. En dejlig dreng. Dejlig knæt. Han er en dejlig knæt. Og så var der en, hun havde taget vaskepladsen, fordi så hun lige rengør den. Og gør den smuk, til når hun skulle på ferie. Hun havde godt nok fri, men skulle jeg ind og vaske? Nej, så skal jeg køre den bare ned i vaskehallen. Jeg gider sgu da ikke køre den i vask, eller vaske den her i regnvejr. Prøv lige at kigge ud af vinduet, vælte ned med vand. Se, der er en, der har bosat sig på den hvide stribe der. Og fordi man bosat sig på den hvide stribe, så kan man ikke rigtig købe til kanten, eller hvad? Så tænker jeg, jeg sætter bare fra den hele ned, og jeg skal satan nemme ikke flytte mig fra den hvide stribe, mand! Nu bosætter jeg mig her! Ja! Eller noget. Hold nu kæft, seleholder, mand! Find dig et liv, mand! Som om det virker. Ja, det virker overhovedet ikke. Ja. Vinden den blæser! Helt vildt og kraftigt. Prøv at se her. Vi kører lige ud nu, ikke også? Vi kan selvfølgelig ikke se, fordi der er vand på ruden. Sådan. Så slipper vi, ikke også? Prøv at se her. Wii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 
Jeg gider ikke ud i mudder. Så kører jeg hjem til min datter igen, og så venter jeg på, at klokken nemlig er 12, og så regner med, at jeg får et eller andet at køre med. Det satser jeg i hvert fald på, at det er sådan, det fungerer. Og ellers har jeg bare stået op og taget arbejdstøj på, for ingen værende nød det. Det er jo da nej. De plejer som regel at komme med en eller anden latterlig tur, hvor jeg sådan sidder og tænker. Det kunne I godt have givet mig for 6 timer siden. Lotte, pikke, luge. Nej. Nej, nu skal du tale pænt, Brian. Ja, okay. Vi tager lige ånd. Ja, hvad er deres 10 sekunder? Ej, men der gik det bil. Vi er hjemme ved Kirsten og barnet igen. Gå nu væk. Det er min. Hun har forsøgt at tøjne et eller andet. Nå, det er en hønsegård. Ej, det er en fin hønsegård, Stumbi. Stumbi har lavet en hønsegård. Yeah, yeah. Så tror jeg faktisk, jeg vil sætte mig ned her. Så vil jeg lave lidt redigering. Fordi jeg har allerede løst mig at lave, var det 8 klips eller sådan noget. Det prøver vi sgu lige. Så vi kan få det til at blive til noget. Ellers så kaster jeg mig over i de andre opgaver, jeg har til at lægge. Det er jo de piger, det er så fandt. Det er så fint. Ikke bedre end min, men... Vi klippede negle på Kirsten i går, det glemte jeg forresten at fortælle jer. Dengang der er ude og hente min datter, hvilket der kommer klipper af nu her, der var bare mega glat. Ubehageligt glat. Jamen, I kommer lige med ned og henter min datter, ikke også? Fordi hun er lige kommet med toget hjem fra, så den får I bare i morgen, i vloggen i morgen. Jeg ved ikke lige hvorfor, om det er en nødvendighed, at den tager ud, den kommer hjem. Sådan er det bare, det skal den bare, hvis den ikke gør det, så smager den. Men jeg kan se den ikke, Kan I se den? Fed bil! Det er en fed bil. Det leger vi taxa i dag, du. I privatvognen. Hvis du er en taxa, er det okay, at du skælder mig ud. Men hvis du ikke er, så skal du bare pisse af med dig, mand. Kommer lige der. Der har vi jo barnet. Så må vi jo så lige se, om den er fresh eller ikke fresh. Ved du hvad, du kunne faktisk godt have blevet snydt i dag, Stumpe. Hvorfor? For der holder en rød bil akkurat med til min længere ned i rækken. Jeg kan godt se den. Ja. Jeg kan godt se dit ansigt. Okay, du gør den. Det der store fedt. Det er svært. Ja. Og unicornen. Svært og... Nå ja, det var rigtigt, ja. Det er unicornen, der er super. Ja, det er helt klart. Helt klart den der sølyserøde bamsefætter der gør. Når man snakker med sig selv, så er det rent. Så er det... Ja, det er selvfølgelig rent nok. Det er alt afgørende. Så er det far. Jeg kan godt sige dig, der er møg glat i dag. Det er helt åndssvagt. Jeg har altid bare sagt, sort is, ja, sort is, ikke? Det er bare mega farligt. Jeg har glædet den 3 gange, 4 gange på vejen herude for at hente dig. Jeg har aldrig nogensinde glædet den før på sort is. Alla, som i alla. Der er bare glas, jeg kan godt sige, at det er læg. Og der er ikke engang minusgrader, det er det værste af det hele. Det er crazy shit. Kan du godt lide det er crazy shit. Nej, det gider jeg fandme ikke, nej. Fordi jeg har et nummer, du skal høre, det er meget vigtigere. Jo, Emma. Og sådan er det. Ja, men sådan er det. Sådan er det. Jeg bestemmer, for jeg er sejest.
Nu skal jeg åbne min gave fra min far, og jeg tror, jeg bliver meget scruffet. Scruffet. Man bliver så scruffet over alle de der gamle scruffe folk. De scruffer hele tiden. Jo. Jeg har en gave til min datter. Jeg synes, den er for stor at tage med til juleaften, hvor hun skal have den sammen med alle de andre. Og så har jeg ikke været god til at pakke den ind, og så tænkte jeg, ved du hvad? Jeg ved, hun har brug for den. Så jeg tænker, hun får den nu. Det er den her. Jeg har ikke pakket den med ind, det her. Det var fordi, så tænkte jeg, så den var lidt pakket ind, hva'? Hvad er så god? Den var større, end jeg troede. Jeg kom ud og flagrer den lige i den. Den så mindre ud til lang afstand. Hvordan har du det lige nu? Godt, tror jeg. Det er en dildo. Ja. Kan jeg godt selv? Okay, kan jeg godt selv. Du bruger den her som en kniv. Hold det, kunne. Men pas på, den er skarp. Du skal ikke holde de der. Så er den skarp. Okay, det er hun faktisk ikke særlig god til. Jeg regner med, at min datter, hun var god over til sådan noget der, mand. Det der, det går lige ned i mit bord. Jeg er dog fuldstændig sindssyg. Bam. Altid væk fra dig selv. Se, du har jo kassen til at ligge sådan med alle kanter nedad. Så hvis du vil have den åben, så skal du sådan set. Se, sådan her. Så vender du kassen om. Jamen. Jamen, jeg har sgu også ikke. Der står sådan set, at du må ikke vende kassen, sådan du bare gang i der, vel? Men det er det, du skal lægge også. Altså, det er jo... Kan man så bare... Sige, det er bare så mærkeligt. Ja. You cannot have anybody so mærkelig. Kan du bare finde en saks, far? Det har jeg lidt gjort, ikke også? Jeg har lige fundet en saks. Se, prøv at se her. Her har du alle kanter, ikke også? Kæft, det bliver bare så godt. Så kører vi bare rundt her. Se, hvor nemt det er, altså, når man virkelig ved, hvad man laver, ikke også? Er jeg lige pakkeekspert? Ja, det tror jeg nok, jeg er. Se, så har vi sådan set ødelagt alt, hvad det her tape. Kom her lige det der. Sådan. Ja, man er nødt til at hjælpe de hjælpeløse. Ej, det er en god gave, det her papir. Hvad siger du? Jeg har brug for min hjælp. Har du brug for min hjælp? Det kan jeg ikke løfte. Nej, du kan ikke gøre det selv. Okay, vi gør sådan. Ej, bluder! Ja, bluder, det er lidt vægt. Kig med her, og så tager jeg en scoop op. Scoop op op. Scoop op op. Det er en dille. Tillykke med din dille. Du er så glad pige med den dille. Ej, det er som et spejl, sgu da. Det er dildo da også. Det står bare allernederst. Høj, ømmer. Ej, hvor magic. Magic spejl. Den er jeg faktisk glad for. Den kan jeg godt bruge. Det er jo det, jeg vidste jo. Det er det, jeg sagde.
tillykke med, eller glædelig jul, eller sådan noget. Glædelig tillykke jul, yeah! Lykke jul. Det var sjovt på en tak, skal det sjovt, så sådan, så min datter får sin gavegave, og den er bare så glad, glad. Jeg prøver at se den gavegave. Ja, der bliver det lidt sjovt til YouTube. Ja, så bliver det lidt sjovt til YouTube. YouTube showing. Ej, tak for gaven, far. Selv tak, dumme. Hvordan hænger man den op? Man hænger den ikke op, dumme. Sætter man den op? Yes, det er en fus, den du har her. Det er en fus. Eller fuse. Jeg tror altså, den ikke skal vende den vej fra. Ja, det tror jeg sat nemlig, men den skal da, da jeg ikke er så dum som dig. Jamen, kan du flytte dig? Eller jeg smadrer den arm, du ikke har en bule på. Så tager vi nemlig lige at gøre sådan her, og så kører man den her ud til kanten, sådan der. Så tager man noget af det, du har herovre. Det her, det er din transformator, så du kan få noget strøm på. Ikke også? Sådan der. Så tager man den her. Så åbner den her. Det var ikke så godt. Så, ja. Så tager man sådan en her, ikke også? Og så sætter man den lige der, ikke også? Kan du forstå det, ikke også? Hvis jeg så bare var lige så god, som jeg så ud. Tak for gaven. Tak, Stemme. Eller glæden jul, eller det var så lidt. Nu skal jeg ikke bruge den der forbistrede lampen her. Nej. Og du skal ikke vandre ud i mit bryggers. Gør jeg ser det, så smager. Så tager jeg bare den igen, så pakker jeg den ind og giver det til Nissa. Når du går ud til Kirsten? I hver eneste morgen, der går du ud til Kirstens bur, jo. Det her skulle jeg gerne hente dig, ikke også? Ellers er det fandme ikke i orden. Jamen, det kommer jeg nok til at blive. Ingen. Hvorfor? Fordi... Det her, det er jo meningen, det skal hente dig. Det her skulle gerne give dig det lys, du har behov for, ikke også? Ja, men derude kan jeg komme sådan helt til på spejlet, og jeg kan... Det kan du også her, så kan du trække spejl ind til dig. Det kan jeg ikke med det andet, jo. Nej. Hold da kæft, det er bare det helt vildt intelligentius. En lille tulletulletulletius. Happyful! Bro, hun er bare helt ligeglad, eller hvad? Nå, nej, okay. Ja, hun ligner bare, at hende var ligeglad til det. Det gider jeg bare ikke. Jeg var bare ligeglad med hende. Når du hører kun Biffol, okay, jamen det er så også i orden. Når du hører Biffol, så reagerer du ikke. Jamen, det er sgu fair nok. Det kan jeg godt forstå. Du hedder heller ikke Biffol. Det er okay, fair. Respekterer mig. Hold nu kæft, den gamle mand, han snakker helt vildt, mand. Det gør alle buschauffører. Gør din far ikke også det? Snakker han ikke også meget? Det er en svag ting for bussemænder. Ej, nu bliver sådan rigtig teenager. Det har du sgu da været længe, mand. Jamen, det er ikke noget, du bare bliver sådan lige... Åh, jeg fik et spejl! Åh, teenager! Jo. Fuck nej, mand. Men nu er mit næste mål et nyt bord. En dildo! Nej. Hvorfor er dit næste mål ikke dildo? Jeg er så skuffet! Et nyt bord til... En dildo! Et nyt bord til min... Dildo! Natbord til din dildo. Okay, før nok. Jeg får jo egentlig også et natbord, så. Af hvem? Det derude, det ligner et natbord. Det er noget, man siger for at narre fjenden. Kæft, du er altså ikke særlig... Jeg tror, du er ikke særlig skarp, du er ikke! Når man mærker på den, så... Så er det totalt natbord. Hvad i helvede, man? Hvad er det der for noget? Nej, der er også en USB! Nej, det er fucking smart, man! Der er kun USB den ene side, dummy. Så rent luksus, så er det heller ikke. Hun er på 10%! Bro, du er 10%, bro! Oh no, bro! Jeg kan da sætte det her. Nej, læg op på min seng. Nej, far! Din far er nødt til at teste lortet af mig. Det er sådan federe, de er. Jo, de er nu. Jo, de er. Ja, fuck, det er skarpt, man. Hvis du ikke kan se noget nu... Nu kan vi være med til bumser. Ja, helt derude. Nu har du ikke noget med at brokke dig over, at du ikke kan komme tæt nok på længere. Det kan jeg godt sige, man. Ej, man kan meget bedre se nu. Prøv at se alt min tørre hud. Er huden fræk, eller hvad siger du? Jeg kan meget bedre se mine bumser nu. Jeg skruer ned. Jeg skruer af for hende. Bro, kom tilbage! Bare tag den igen. Lort. Jeg kan stadig høre et smukke skænderstemme.
Jeg kan stadig ikke høre en stemme. Hvor hun henne? Hjælp mig. Ansigtssnød. Ja, du kan ikke tage mit ansigt. Det bliver jo så pænt nu med det der lys i spejlet. Så hvid ud. Det er sgu da meget cool. Okay, den kan ændre lys. Ja, det der, det er hvidbalancen. Men den skulle også gerne have, den skulle også gerne have justerbar... It's a kind of magic, magic! Bakke! Ej, jeg har sygt tør hud, det skal vi lave om på. Se, det er meget mere behageligt, det her lys. Jamen, det er jo ikke fordi, det skal være behageligt, Emma. Det er jo meningen, du skal kunne se noget med din bumser og din urene hud. Og din urene hud, ikke også? Det der, det er ikke... Det er ikke godt. Nå, far, nu skal jeg ordne mit makeup, så nu må jeg gerne lige gå. Tak far, det var så lidt, barn. Jeg har et krammer, der sagt. Ja, ja, men det har de jo ikke fået, eller de har ikke fået krammer. Fordi der havde jeg slukket kameraet, og du gjorde det om bag kameraet. Den er glad. Det er det, der tæller. For sjov hjælp. Jeg har ikke brug for hjælp, tror jeg. Alvorlig hjælp. Jeg har brug for hjælp! Mit barn er træls og driller og irriterer mig, og den er ond ved mig og alt muligt. Her er lidt af det, der bekymrer mig omkring NT og ressourcespil og ressourceforbrug. De sender mig til Nykøbing Mors for at køre en tur. Der var 13 minutter. Det er det eneste, jeg har på mit vognløb. Og jeg aner ikke, hvor stedet er henne. Jeg har aldrig været der før. Og så sender de mig til det, der hedder 7900 Nykøbing Mors. Det er da det dummeste, jeg nogensinde har været med til. Det tager en time og 9 minutter om at køre derover. Og hvis der ikke er andet at køre med derover, så tager det en time og 9 minutter om at køre hjem igen. Det er sgu da ressourcespild, der vil noget. Der må der være en taxa eller en vogn eller et eller andet derover, som kunne egne sig bedre. Det der, det er idioti og hul i hovedet for mit vedkommende. Det er sådan noget, der bare frustrerer mig og gør mig gal over, at man ender sted bare bruger ressourcer for at få dem brugt. '32, '53, '19 står der derinde nu. Og så er jeg spændt på at se, hvad der står, når jeg kommer hjem. Hvis jeg kan huske det, for jeg kan jo sådan set ved at glemme, at... Velkommen til bussen! Og så går jeg turen den vej der. Så er for helvede lortet. Lort NT, mand! NT for helvede! Yes. Og det er så dask! Dask NT, mand! Okay, vi kører muligvis ind i Nykøbing Salling. Odense. O-D-D-E-N-S. Odsen. What? I don't know. Tesla! Nej, Audi! 5A. Vi skulle lige over. Nå, vi kører mod Nykøbing. Okay, godt. Altså, hvad det her altid er for et sted, så har de både solcellepark for vildt, og så har de bare vindmøller langs, altså, i stor stil. Jeg er sådan lidt, de går all in på det der hele grøn energi, jo, det må jeg sige, og så, det er crazy. Respekt, man. Og så har de sådan nogle tønder der, hvad det sådan er. Åh, det er sgu nok biogas. Ej, det lugter lidt af biogas, det gør jeg. Lige sådan, der slår en ski, ja, der er en biogas der. Jo, prøv at se der. Det kan jeg godt se. Så er der lige sådan en vindmølle. Men de har kun med Vestas at gøre herovre, kan jeg se. De er ikke vilde med Siemens. Jeg har ikke flere gear. Det var bare lige sådan, jeg kom lige, og så kommer man lige forbi, og så kører man, og så tænker man, damn. Og vi er, der er 19 minutter tilbage af selve køreturen. Og 13.48 er vi fremme. 21 km tilbage. Køber. Så kridser han lige med rod til. Stor lastbil! Er det godt, her er vinduesvisker. Fantastisk. De er godt nok store, de store vindmøller, som i dag er store. Og så er de ikke engang ude på havet. Altså Vestas herovre, det så ud som om de rørte gulvet. Sådan lige sådan et stykke fra gulvet. Der er sådan en nuttet lille en her. Kom med den nutte. Den er så lille og nutte. Der er en lille nutte en derovre. En lille og nutte. Der er en lille. Der var de. Ja, lige der. Og så er der nutte. Ja. Så de er små. De gør vindmøller og solenergi og biogas. Lige her, hvor jeg er nu. Forbehold er på til klienten fysisk. Okay. Jeg tror måske, jeg skal prøve at se, om jeg kan bevæge mig over på den plads derovre. Fordi den ser ud til at være længere end den, jeg har her. Fordi her får jeg aldrig nogensinde en kørestol op. Det bliver en lot. For at sige det pænt. Og der er skulestriber over det hele. Jeg kunne måske parkere derover og så med snuden deroppe i. Og så bede personen om at køre derhen. Eller jeg kunne parkere foran den gule stribe der.
Jeg synes, jeg er lidt på herrens mark her, men jeg skal ind og hente kunden. Så må vi se, hvad der er forslag, eller hvad filen vi lige stiller op. For et eller andet skal vi jo gøre, fordi det her, det fungerer ikke. Nå, den lille hund er tisser. Hvor er den dygtig? Det er den der. Der går den lille wuff. Arh, du er sindssygt, det blæser op som sindssyg. Så du er sindssygt, det blæser. Ja. Og så er det eddermame godt nok en lille tur. Det ville være nemmere, hvis jeg bare havde taget ham og så gået turen. End at tage ham ind for at sætte ham fast for at slæbe ham fri igen. Altså, nu skal jeg så ud til vognen og så finde ud af, om der er andet, der er nærliggende heroppe, som også skal ud og køre os med. Eller om det her, det var det eneste, jeg kom så langt for. Det er jeg lige så spændt på at se, som I er. For sådan noget her, det irriterer mig bare. At NT ikke er mere kløgtig. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men det blæser helt vildt op. Og jeg kan se, at min skærm foran, den går mere og mere i stykker. Det er godt nej. Skal vi snart have en ny GoPro. Men den er også ved at være noget brugt efterhånden. Den lille GoPro. Jeg har trykket en ny tur. Og det jeg fik, det var at køre til hjemmezonen. Det er jo ikke særlig fedt. Og det gav mig 1060 kroner. For 2 timers kørsel. 2,5 times arbejde. Det er jo fuldstændig hul i hovedet, mand. Det er hul i hovedet. Det er at øsle og sløse og svine og smide ud af vinduet. Jeg kan bare sige, altså i min verden, så er det spild af ressourcer. Det er bare, og sådan noget, det kan bare... Og nogen, der skal have noget seriøst tæsk for ikke at tænke ordentligt over tingene. Send mig tom frem for at køre en tur på 13 minutter for at sende mig tom tilbage. Det er edders problem at lave hul i hovedet. Det er da ikke at tænke sig om. Det er da ikke at bruge ressourcerne fornuftigt. God damn it, bips. For ikke at tænke på miljøet egentlig, altså. Nej, man bliver lidt træt en gang imellem. For ikke sige mig. Man bliver meget træt. Meget træt. Jeg synes ikke, det er i orden. Det synes jeg ikke. Og så 1013. Jeg kan ikke huske, hvad dalen jeg havde kørt på det givet tidspunkt. Men jeg tror nok, den har sagt 80 km frem. Og så må den jo også sige 80 km tilbage. Så det vil sige, at det er 100 og hvad? Ja. 8 og 8, det er 16. Så det er 160 km. Ja. Yeah. Ja. 160 km. Fluffy! Jeg ved sgu ikke, om I kan se det alle sammen. Ja, der går det helvede fast. Går det helvede fast. Bare fedt et nummer, der. Hør, det er 8 gange nu. Woop, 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 woop. 28.000 millioner gange i min liv. Jeg håber lidt på, at I kan se alle de der forpulede lygtepæle, skulle jeg til at sige. Men det hedder det så ikke. Det hedder jo Hvindmøller. Det er Hvindmøller! Ja, jeg vil da ikke komme og sige, at jeg er begejstret for deres indsats hos NT. Den her video her, den tror jeg, den kommer til at hedde NT sløsler med kronerne. Eller NT sløsler med ressourcerne. Eller midlerne. Det er noget med øsler eller sløsler. Eller sådan et eller andet i den stil i hvert fald. For det her, det får de altså ikke ros for. Jeg har kørt tom frem og tilbage. 160 km. Det giver jo ingen mening. Som jeg overhovedet ingen mening. Jeg kom lige i tanke om, at jeg skal lige... Skal der lige? Det skal jeg lige. Vi mangler kilometerstanden. Den skal vi lige have med. Og så vil jeg ikke sidde nøglen sådan derinde. Ja, den gør så. Heldig, mand. Så lige der. Mamma mia, molto buono. Escusa me, Anita. Det er slyset for det. Giv mig den der, sagde jeg. Det er lille fuck. Og så... Lås. Og så skal vi ind. Og sige hej til de der bandit 1 og 2. Se om barnet stadigvæk er på telefonen med bro. Der ligger en lille hundelag. Nå, hvad søt, den lille hundelag. Den er så fæn. Gæsten har så lært den til mig. Jo, hvad vil lige... Nej, så står lille buff. Nå, har du været gang med at spise nam-nam? Har du været god pige? Har du det? Har du været god pige? Det var godt. Hey bro! Læg siden! Vi spiller lige sammen. For sand, man. Hele 2 timer eller sådan noget. Nej, 6 timer. Og 6 timer. Oh my god. Endnu værre. 6 timer. Værre. Så jeg er sådan set hjemme igen, og så kan jeg lige sætte batteri til ladning, og så må vi se, om NT finder på mere. Tom kørsel. Det kunne de jo... Man skal aldrig hjælpe med de overrumpen. Min datter, hun var søger min mor, og jeg skulle huske maden, så sagde jeg, hvad snakker du om? Der er mad lige der. Jeg video til maden, jamen det er, jeg kører ind på tv. Det er jer, der skal se min mad. Kom frit frem og sovs og kylling. Barnen er bestemt. Kylling! Yeah, kylling!
så det er det. Velbekomme. Tak skal du have. Tak skal du have. Dig. Og tilbage til dig. Og redigere sådan. Jeg ved det ikke. Jeg ved lige, hvad jeg har gang i. Jo, det bliver redigeret. Det bliver nok det næste. Så er vi færdige med at spise. Det var dalen flyt med lækkert. Og tusind tak, fordi at, du lige gad at se på mig. Nå, nej, det gjorde du ikke. Men det var eddermame godt nok. Det var eddermame godt kød. Det kylling der, det var lavet helt perfekt. Pomfritterne, de var lige tilpas. Ikke for hårde, ikke for sprøde, ikke for bløde. Så det var faktisk et optur måltid. Bare for en gang skyld. Sidste gang, vi lavede pomfritter, der blev de knas over. Sidste gang, vi lavede kylling, der blev den tør. Men Emma synes, der var lige krydret nok. Det forstår jeg godt. Jeg tabte næsten noget krydderbøtten ned i posen. Så det var noget noget. Og så siger jeg tusind tak for i dag. Tak for nu. Og tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold dem flyvende.